Der sker jo også ting herhjemme. Ny sæson af Bagedysten lige om lidt. Ja, det sætter tingene lidt i perspektiv, ikke? Pludselig virker det så ordinært. Jeg håber virkelig, at det bliver året, hvor jeg stiger på. Og jeg ved ikke, om det er mig, der har gjort det forkert indtil videre, men jeg har prøvet at give det mange chancer, men jeg kan simpelthen ikke. Man sidder der og kigger og tænker, hvad er det for noget, det her? Jamen, det er Morten. Hans fondant vil ikke stivne. Kender vi Morten? Nej, vi aner ikke, hvem man er. Ved vi, hvad en fondant er? Nej, ingen anelse. Men Mortens fondant er ikke så stiv, som han havde håbet på nu. Er det ikke spændende? Nej. Altså, er det ikke lidt som at kigge på en skolekomedie med børn, der ikke er ens egne? Hvor man sidder og tænker, ja, jo. Ja. Og jeg kan vel ikke være den eneste, der har set nok Bagedysten, til at have taget mig selv i at tænke, der må være en større bagedyst. Det her kan ikke være den største. Der må være mere bagedyst.